Hej Julia, nu vil jeg lige snakke lidt om min synopsis, som vi skulle lave. Jeg laver sammen med Magnus. Vores problemformulering den hedder: hvilke udfordringer står EU overfor, og hvordan kan EU fortsætte som et demokratisk institution i fremtiden? Til at starte med, så vil jeg lige redegøre for nogle af de væsentlige begreber i forhold til EU. Til at starte med, så vil jeg egentlig bare lige forklare, hvad EU egentlig er. Og i Europa, den europæiske union, EU, er et forpligtende samarbejde mellem 28 selvstændige lande i Europa. Og den europæiske union har siden dets dannelse i 1967 udviklet sig til en sammenblanding af traditionel mellemstatslig samarbejde og til at samarbejde med nogle overstatslige institutioner. Og det betyder egentlig bare, at EU også skal tage beslutninger, som har gyldighed for det enkelte land. Og i og med, at det har det, så betyder det også, at landene også bliver nødt til at opgive en del af deres suverænitet for at være en del af EU. EU består af 6 institutioner, som hver især varetager nogle forskellige opgaver. Til at starte med, så er der det europæiske råd, der er EU's øverste myndighed, og det fastlægger ligesom EU's politiske retningslinjer, samt udviklingen af EU i fremtiden. Så når der er Europakommissionen, som varetager de samlede interesser i EU og laver forslag til nogle nye love og holder også øje med, at EU-landene også overholder de love, der så bliver vedtaget, eller er blevet vedtaget. Så er der Europaparlamentet, som er den institution, hvor folkevalgte for de repræsentative lande, de så også sidder. Og Europaparlamentet har sammen med ministerrådet til opgave ligesom at vedtage de love, som kommissionen har stillet til forslag. I ministerrådet, der sidder ministerne for de forskellige lande, eller for de forskellige politiske sagsområder for de repræsentative lande. Og det betyder selvfølgelig, at hvis der skal diskuteres miljøpolitik, så er det alle miljøministerne for de repræsentative lande, der kommer og diskuterer det. Så er der noget, der hedder EU's domstol, som har til opgave at sørge for, at de regler, der så vedtages, eller lov, der vedtages i EU, overholdes, og de også ligesom anvendes forskelsløst i alle medlemslandene. Udover institutionerne, så er der noget, der hedder nærhedsprincippet, som også er grundlæggende for den måde, at EU fungerer på. Og nærhedsprincippet afgør ligesom, hvornår EU har bemyndigelse til at lovgive, og derudover så bidrager den ligesom også til, at de beslutninger, der tages i EU, også bringer sig tæt på de civile borgere som overhovedet muligt. EU det bygger på noget, der hedder retsstatsprincippet, og retsstatsprincippet betyder egentlig, at alle tiltag i EU er funderet på noget af traktaterne. Og traktaterne de skal ligesom være godkendt af alle landene på demokratisk vis, og det vil så også sige, at traktaterne er bindende for alle EU-landene. Hvis man kigger sådan lidt på EU, så ligner det på mange måder et føderalt system, hvor det er, at Europakommissionen er den udøvende magt. På den lovgivende magt, der sidder Europaparlamentet, der repræsenterer borgerne, og ministerrådet, der ligesom repræsenterer de forskellige lande. Og så på den dømmende magt, der sidder EU-domstolen selvfølgelig. Hvis man kigger på EU, så er der noget, der er ret væsentligt for det, og det er noget, der hedder lobbyister. Og lobbyisternes job er ligesom at fremme deres virksomheder eller organisationens interesser og synspunkter i EU-samarbejdet. Eller i hvert fald i deres eller også i politikernes beslutningsprocesser. Og i praksis betyder det egentlig faktisk, at de her beslutningstagere inde i EU-parlamentet, de også bliver opmærksomme på virksomhedernes eller organisationernes interesser i forhold til fremtidig eller nuværende lovgivning. De går så ind med nogle, kommer med nogle forslag, giver en masse gode råd, og så kan politikerne ligesom fortælle, om de har lyst til at varetage deres interesser. Nå. Så har vi fået udleveret nogle forskellige bilag, som jeg lige, og der er 6 bilag, og de er nogle disparate kilder, der ligesom giver indblik i de forskellige aspekter af EU i samtiden. Bilag 1 det hævder indledningsvis, at organisationerne gætter på, at der er omkring 15.000 og 30.000 lobbyister i EU. Og det er jo egentlig ret stort spænd, og grunden til, at det akkurate tal ikke vides, er, at der ligesom ikke findes et officielt register. Der findes et frivilligt register, men bilaget det hævder også, at de største og mest lyssky lobbyister holder sig væk
mens alle de, der i forvejen opererer ordentligt, skriver sig op. Og det frivillige register er så mangelfuldt, da mange af de her virksomheder ligesom også undlader at oplyse deres reelle budgetter til lobbyismen. Men bilaget hævder der også, at lobbyismen ikke er en dårlig ting, da det faktisk er en vigtig del af et demokrati, at virksomheder og de her interesseorganisationer også skal ligesom også have adgang til det politiske system. Problemet ligger bare i, at man ikke har styr på, hvem det er, de arbejder for, hvilke interesser de har, og hvor stor en økonomisk styrke de også har. Og derfor hævder bilag 1 også, at man burde få et obligatorisk registersystem, der EU kan blive udemokratisk, da nogle mennesker ligesom også får indflydelse på grund af deres penge. Og ligesom bilag 1, så hævder bilag 2 også, at det europæiske samarbejde ikke ligesom kan ligestilles med den danske lovgivningsproces, da deres lovgivningsproces er delt op over flere forskellige europæiske institutioner. Og så derfor så hævder bilag 2 også, at EU-samarbejdet også kan føre til den her amputation af demokratiet. Og de hævder så til sidst, at der kun findes en måde at sikre demokratiet på, og det er ligesom ved at anvende nationale parlamenter. Ja. Men altså til trods for bilag 1 og bilag 2's bekymring om, hvorvidt EU er demokratisk, så hævder bilag 3 ligesom også, at EU er demokratisk. Og grunden til, at det er demokratisk, det er ligesom også, fordi de har den her tredeling af magten, og har faktisk folkelig opbakning i de fleste lande, lige med undtagelse af England, hvor de ikke er så glade for det. Bilag 3 det hævder, at stemmeprocenten til Europaparlamentsvalget er steget siden 2009, og den har ligesom også den her kontinuerende vækst. Men dog i bilag 6, der er en graf, det kan ligesom aflæse på grafet, at stemmeprocenten er faldet meget siden 1979. I bilag 5, så kan der aflæses på den graf, at indbyggerne for de her repræsentative lande ikke føler sig europæiske, eller i hvert fald ikke som EU. Og det er i stor sammenhæng med bilag 6, der ligesom også, at der jo hævdede, at stemmeprocessen er lav, og folk nemlig ikke har brug for at stemme, fordi de ikke er så interesserede i det. Og det kan så ende ud med, at EU så bliver mindre og mindre demokratisk, da alle borgerne ikke stemmer. Og så ud fra de her bilag, så skal man så diskutere om, hvorvidt EU er demokratisk. Altså jeg tror at der er rigtig bred enighed om, at EU er ikke en stat, men der er alligevel bred enighed om, at det er meget mere end et samarbejde mellem de her afhængige lande. Og selvom at demokratiet er meget, meget, meget forskelligt fra det, vi kender i Danmark, så og det ligesom også resulterer i, at der er mange danskere, der synes, at EU er udemokratisk. Og desuden så er det, på grund af den her meget komplekse måde, EU fungerer på, altså er det også sådan svært for borgerne at være aktive, netop fordi, at de kun kan være aktive ved Europaparlamentsvalget. Det er selvfølgelig kun et tilfælde, hvis det er, hvis man mener, at indirekte demokrati, det ligesom også skal udgøre et problem for samfundet. Men hvis det altså ikke er tilfældet, opfattelsen af demokrati er forskelligt hos alle borgerne, så efterlader det også ligesom kun med et spørgsmål, det er, hvad demokrati egentlig er. Men jeg tror, at noget, at alle de fleste af de her bilag er enige om, det er, at man i hvert fald bliver nødt til at have det her registreringssystem, hvor det er, at lobbyisterne også kan fortælle, hvilken magt de også har, så det er, at de fleste borgere også lige får sagt lige meget. Så, jeg tror, det var det hele.